Kan jeg få en ristet med brød? Ja, selvfølgelig. Du kender det godt. Der er noget, der minder dig om, at du ikke har været på toilettet i 2 uger. Noget gør, at naturen pludselig kalder meget højrystet. Og nu har du ikke andre muligheder end at grisse dit tøj til. Nu kommer pølseposen. Pølseposen er fremstillet af Fallon Polar Q-Tex, hvilket gør, at posen er nem at rengøre og kan tages med overalt. Ketchup? Ja, tak. Pølseposen sætter en stopper for de pinlige episoder langt fra dit hjemlige toilet. Pølseposen er smukt designet, stilren og alligevel anonym. Så du fodboldkampen i går? Du vil fra nu af alle steder kunne påføre dig pølseposen og ganske ubemærket komme af med din afføring. Nogle gange gør det, så skal man altså bare ud og tungspule lokummet, det gør der, hvor man skal, hvis jeg har spist nogle frikasnacks, der gør det der frikadellesnacks, der gør. Det kan nemt løbe ved siden af, det siver nemt ud, man ved det. Specielt også, fordi jeg har haft det problem med de indre blødninger efter, at Henning, han har fat i mig. Jeg ved ikke, om han er fat i mig, eller noget, de har faldet ned ad trappen. Dette fantastiske produkt kan blive dit for den helt unikke pris af kun 499,95 rigsdalers bat. Hvis man har en lille majer, så skal du i hvert fald ikke give bajer på det tidspunkt, vel? Når man sidder med der, og så lige inden man får fat af løftet der og kigger der, så kan man bare lige mærke, og så er det bare sådan, så kigger indianeren lige ud der. For helvede godt. Så det toilet der er dernede, hvor så rafler, og det er totalt klammer eller turbo der. De kommer noget med ind dernede, der gør, at man får en tynd kontrabas, hvis man kan sige det på den måde. Men der gik jeg med pølseposen i hele uge. Bikini og pølsepose, der er ikke noget, der mærke til det. Så det er bare sådan, det er bare så fedt der. Så bare rafler der lille majer der. Og også fedt, ikke? Bare rafler videre hele tiden, ikke? Der er rimelig godt at spille majer. Så prøv lige her. Så lad bare pølser imens. Hvis du skynder dig lige nu, får du også slankesjælet og massagehovedtelefonerne til dig, der har et hoved, der bare bliver større. Og med får du CD'en med Total Hardfloor Sunshine Chillerlistic Innovative Dance Life. Så skynd dig hen til telefonen og ring til os med det samme. Hvis jeg står nede i gaden og har fået et absintlavmang af 4 stærke grækere, så er det tit, der lige vælter lidt mere ud bagefter. For jeg vælter det ud i gamagerne. Nu vælter det lige lukket ned i pølseposen. Tak, pølseposen. Den der er glad. Jeg ved ikke, om jeg er glad med den. Jeg er da glad ved den. Ja, jamen, jeg er glad ved pølseposen. Totalt i orden pølsepose der, eller det er for fedt med den pølsepose, der gør.